Hey. What's that? It's gonna claim it. What? Nej, ikke den der i munden, vel? Det er godt. Og du står bare her. Hvad? Hej, smukke. Kom til sin egen. Så så Mads. Hvad? Hvad siger du? Hvorfor siger han, at han er nede? Provokerer det. Hvad? Provokerer. Det ligger. Det er også bare at sige, at vi er her. Vil du godt kvæle med ham?
Ja. Onkel mor, hvad? Kælder mig. Du kan. Ja. Det er et stort problem, fordi nu har vi selv oplevet. Ja, det er. Jesper, kan du se her? Ja. Hva? Er det spændende? Hva? Er du død? Nej, ja. Hvordan synes du selv, det går? Fint. Er du god til det? Ja. Er du en kilde for? Nej. Skal vi fylde det sidst? Du må godt kilde ham. Nej. Så er det en krim. Jo, for det. Jesper. Gubi? Nej, lad være med at skyde. Det er ikke lykke. Hvad laver du deroppe? Jeg fanden, vi kan jo spørge jer selv om. Det er ikke lykke med dig. Nej, vi gør det ej. Det tror man, at jeg springer ned ind. Du kan komme ind klokken kvart over fire i morgen tidlig. Jeg går ud til en t-shirt. Vi ses. Vi ses sammen. Det er t-shirt. Nej, jeg ved det. Prøv at vende ryggen til. Men når hun kigger på dig, så lad os mig, om du er til at gå. Forbi hende. Så bare gå lige forbi. Uden at kigge på hende. Bare gå forbi. Prøv at gå forbi, Jesper. Så er der nogen, der kigger på dig. Prøv at vende ryggen til. Så gå her. Herud. Ud til mig. Nej, du ved, hvor du har lavet den. Kom nu. Men så gør han det jo ikke, når du gør sådan, Jesper. Hvad så går der? Du skal gå med. Men så kan jeg filme. Hør nu, Flatterne. Kom. Hjælp dig. Nå, kom nu herover, Sis. Du siger, at nu hun er vise, at hun kan få os væk. Kom til, prøv at gå lige stille mig. Stille mig. Kom med mig. Jamen, vi skal lige gå forbi her. Hej, Bik. Skal vi gerne gribe? Bik.
det er mig, han skal indlægge. Nej. Har det bæk? Har du skløbt noget? Bæk. Han er ikke rigtig i humør. Bibi. Det ser koldt ud.
Hold da kæft. Det kunne du lige klare det der, hva? 10 kroner i timen, du. Flot, Jesper. 100 kroner. Ny tak. 100 kroner? Det var sgu da billigt. Ja. Er det dit nye arbejde? Tak. Lige her.
ikke tage hende forbi. Nej. Nej. Du ved, du er. Du kan. Okay, ja. Må jeg tage hende om rinden? Nej. Må jeg bare så bare lære lidt ud? Nej, nej. Så ser du sjovt. Tak. Ja. Sluk for kameraet. Sluk for det for bistret kamera. Eller jeg popper op i røven af dig. Fart i fremad. En dag. Dø, de er døde. Skal du ikke lide? Hvad? Hvad er det,
du selv? Ja. Valde og Basse? New Zealand og Frankrig. Hej, Tom. Kort kamera, de lille lortedyr. Så kan vi også gå på toilet sammen. Det er fandme spændende. Ej, jeg tror nok lige, at sætte mig herude. Ja. Klokken er altså 11:30 nu, ikke? Mm. Vi skal til at skynde jer, hvis der skal falde et kys inden klokken 12. Så, slut. Brut. Louis! Ja. Må jeg have et kys længere? Nej. Jo, det gælder ikke! Jeg får mig også ud på altanen, så lukker jeg mig ud. Skynd dig, du er derude. Ja. Det er jeg. Den der friste mund. Ja, det er alt fristende. Det er fandme rigtig kønner.
Jeg ved ikke, man kan se noget som helst. Jeg har set det røde lys, det kører. Prøv at stikke dit hoved hen til lampen. Er du med? Ja. Ja. Se mig. Ja. Vi er så ude i fjorden. Hvor er du henne nu? Fredag. Ja. Og vi har halvårsdag.
Ja. Ja. Vi kommer hen ad igen, eller? Ja. Ja, jo. Det er værste. Jeg kan ikke se pladsen eller. Jeg kan ikke. Ved altså. Der er ikke noget i. Ja. Så må jeg prøve at få far. 3/4. 3/4. Ja. Ja. Du har lavet den op. Nej. Nej. Det ser ud til den arbejde rigtigt. Er du ved at pakke campingvognen? Nej. Der er jo lige alt det der. Alt det der frujanser. Ja. Men alt det jeg skal bruge, det har jeg. Så har jeg købt en par nye sokker, nu er jeg stjælen. Hey Mads, hvad så? Er du vågen?
Her ligger vores lille katana. Hun blev kørt over i torsdags. Det er vi meget ked af. Her sover hun jo godt sammen med alle de andre, der er begravet herinde på det her stykke. I vores lille skov. Her har vores hule. Jesper og min hule, som vi lige har fået så meget godt ved i år. Her er det Big Mac. Madame.
Okay. Han ligger gufle. Tag chancen. Mistede i april. Akut livmoderbetændelse, der er intet at gøre. Savner han. Her oven på graven har så lagt alle hans sten. Som samlet sten. Som havde lagt en rundkreds, og så med et hjerte i den midt i. Altid med friske blomster. Og et lys, som jeg nogle gange går til, når man jeg gør det selv.
kaste med et pønder. Der er det sådan en. Jeg tror ikke. Det er et bankeværk. Rigtigt. Der er deres campingvogn. Jeg vil blive pakket til Norge. Få et fred herhjemme på gården. 3 uger. I skal endelig ikke tro, at jeg gør det med dig. Man er noget bøjse, når man har sine dyr. Sidst på det vinduet. Det er ikke mere bedre, så er.
trappen ud. Nej. Hvad så? Hej, Valdemar. Bette.
Halløj. Hej, supermor. Så var du. Hvor så dig. Hvad er det nu for pevevenner? Siger du, mor? Mads, du skal til at lade være med at blive så finfølgende. Stopper. Får vi gode venner med ham i stedet for i år? Mads? Med tis. Det er godt. Så kommer til at stå recording i midten. Hvor lang tid har vi på bånden? Det er da mærkeligt, at de ikke spiser det græs der endnu. Det er høj. Det er fordi, de er skidt i det. Hvis de slår... Nej, det er helt fra, at vi har køer. Hvis de tager et med læ, så æder de. Ja. Det er mærkeligt. Ah.
Jeg er med, jeg går lige ind. Thank you.
Fik du noget? På vores første ridetur. Og det var meget farligt, men man var meget dygtig. Ja. Det er der. Det kunne også, der kan det.
hvis jeg kommer hen. Kom så. Havregryl. Du har da fået morgenmad. Hej du. Hvor skal du hen? Ja. Skal jeg lige være med til det der?
skal der. Ja. Thank you.
så får jeg hinanden. Det ved jeg ikke, men sidst hun er hjernet, og Gubi han er kram. Hej. Hvordan er du? Alle fiskene svømmede rundt i søen, undtagen Ørred. Han blev snørret. Jamen, det er nok godt, fiskene. Jeg tror, du skulle løbe dig lidt mere på, ikke? Okay. Alle fiskene svømmede i søen, undtagen Jesper. Han har efter. Flot, Jesper. Prøv at dreje den sådan lidt opad. Prøv at dreje den opad. Nej, drej. Nej, Jesper. Sådan tip den. Ja. Sådan vi kan se i skæret. Ja, lidt mere. Okay, har du en hilsen til Valse? Så var du fandme lærer. Højre. Sig det. Højre. Så var du fandme lærer, kære. Jamen allerede, det går sgu ikke, når man kan fange 3 kilos på en tilgang måde. Hej Valse. Tre kilo. Her har vi sådan en hilsen til Valse, når han kommer hjem. Rigtig provokerende, så hænger vi den her. Anders? Sig, vi skal. Hej, Miss. Ej, det hænger en skud andet sted.
Så dårligt. Jeg ødelægte den. Sej! Han måske næste. Ja, hvad er så? Han måske han. Måde, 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 måde! Måde, måde, måde! Hej, skatte. Til dig. Så du gør den altid væk. No. Sådan lad nu være. Lad den nu spise. Nu kender du skat. Men det lykkes jo aldrig alligevel, sådan. Jo, det gør. Jeg gjorde det flere. Den rører altid væk. Jeg gjorde det flere gange. Det går jo flot. Mis. Og væk den er. Du kan bare stille skålen hjem til Jens og Signe, så kan den spise der. Så lad den stakkels kat være i fred. Jeg selv har haft den op og holdt den. Hæld op i mig med armene. Det er godt med dig. Det har jeg da. Det er godt med dig, Mohammed. Så er det godt. Det er rigtigt. Mads. Kan jeg følge dig? Ja. Er du klar til at komme i kirken nu? Skal du selv spørge dig? Hvor er jeg? Prøv at være her som kører. Kan I ikke? Det gør det alle sammen. Nej, Søren. Hvis I kører, så... Karina, den kan ikke køre. Hva? Karina kan ikke køre med. Hvordan det går? Jeg ved, du er bare lige lige. Ja. Jamen, hold da. Du ved, det er der, der er for vuglet. Så må man tage jo egen altså, hva'? Slander. Jeg filmer dig. Det kan betales. Du vil se dig, Alvin.